Frederik og Thomas, I står med en håndbold på Lemvigs loppeskærm. Yes. Og så skal vi jo tale lidt om, hvad er en god håndbold? Prøv lige at forklare, hvad en god håndbold er. Den skal ikke være for hård. Hvorfor ikke det? Fordi så er den svær at skyde med. Det kan også være svært at gribe, men altså, det er også godt, at den ikke er for glat. Det er så nemmere, også nemmere at holde ved. Den har også nogle farver, hvis vi lige kan se farverne. Yes, så vi kan se dem op i skærmen der. Hvad med farver? Hvor vigtige er farverne? Det er lidt lige meget. Synes du også det? Ja, jeg er også lidt ligeglad. Hvorfor egentlig? Hvorfor det? Hvorfor er det ikke vigtigt med farverne? Fordi det betyder ikke noget i en håndboldkamp. Så længe det er en god håndbold, så er jeg ligeglad, hvad farver det er i.